tidligere på RC. Jamen seriøst, hvorfor er det alle laver challenges på YouTube? Jeg sværger, den eneste grund til du gør det, ikke? Det er for at få penge og så for at blive kendt for det, ikke? Hej alle sammen og velkommen til den her video, hvor vi i dag skal lave en challenge. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC kanalen, hvor jeg, Lotte Christian, bringer jer en ny episode af kendte YouTubers show, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. I dag der kigger vi nærmere på Jens Worms nye video, Er Siri Illuminati, hvor Jens kommer ind på, at jorden blev skabt før himlen. Altså, hvordan helvede kan Gud have skabt jorden før himlen? Han havde jo intet lys at arbejde med, så han har bare stået der, eller fløjet rundt, eller hvad fanden han nu gør, og tænkt, jamen det ser da fint ud, det der. Og så dagen efter, der han tændt for lyset og tænkt, fuck! Nu ligger det sådan, at for cirka 2 år siden, der blev Brian sur over en episode, jeg lavede her på kendte YouTuber af ham. Han blev ikke bare sur, han blev pisur. Men siden han nu kan ses i Jens Worms nye video, så kan jeg ikke lade være med at tage pis på ham igen og spørge til, hvordan han kan bryde tyngdekraften derude. Og ja, Christian, det er også fordi, der ikke er nogen tyngdekraft ude i rummet, din spade. Jeg kunne bare ikke finde andre måder at drille Brian på. Men seriøst, hvis han er Gud, så kan jeg godt forstå, at nogen de tror, at jorden den er flad. Forresten, Jens, hvad sker der lige for alle de noter derovre? Har du brug for at vide lige præcis, hvordan man laver en video? Okay, nu skal jeg gå hen til kameraet. Det kunne også bare være de fremtidige Siri-videoer, han er ved at planlægge for at få masser af visninger og penge. Hvad fanden tror jeg ikke selv, jeg har gang i med det her show? En anden ting, Jens. Dengang du nævnte din video, at du hader mørk chokolade, så fik min kæreste det største piflip, jeg længe har set. Hun kunne ikke huske, hvad hun sagde, så jeg sagde til hende, at hvis jeg nu sagde til dig, at jeg ikke lide mørk chokolade, hvad vil du så gøre? Slå op med dig. Nej. Nej. Nej, det kan du da ikke. Siger du, at du elsker mig? Altså, jeg siger bare farvel. Den eneste måde, jeg kunne beholde hende på, det var at købe den bams, du har stående der i videoen, Jens. Så tak for det. Tak fordi du lige præcis kunne reklamere for den bams, hun gerne vil have i din video. Nej, dreng og piger, jeg er ikke sur på Jens. Jeg løb ind i ham her i bøsparaden for godt cirka et år siden, hvor vi fik os rigtig hyggesnak. Christian, hvad fanden? Jeg troede ikke, du var bøsse. Ja, hvad kæresten ikke ved, hun ikke ondt af. Hvad med dig, Jens? Er du her for de gode sager? Mig? Nej, jeg er bare her for hyggens skyld. Du rødmer mig, Jens. Jeg kan mærke din indre lyster. Gode tider. Hvad hedder det? Vi kom helt fra et sidespor fra Jens' video. I hans video, der kalder han blandt andet Magnus og Martinus for Magnus og Myggen. Da jeg hørte det, der tænkte jeg bare, fuck man, det spil, det var altså genialt. Jeg får helt lyst til at spille det nu. Hvad hedder det, Jens? Dengang vi snakkede om bøsseparaden her i videoen, der fik jeg sådan helt hjertebanken. Hvad planlægger du? Det er blik, Jens. Vil det sige, du føler det samme som mig? Jamen, lad mig lige hente noget, vi kan bruge til vores potentielle date. Hvor var det, min far, han lagde den der dildo, du engang havde? Hun skjuler det meget godt. Min fars kone? Ja, det gør hun sikkert. Hun ved godt, jeg er ude efter hende. Men Jens, jeg troede, vi havde noget. Bitch! Jeg er virkelig ked af det, Jens. Fair nok. Fair nok? Kan vi ikke snakke ud om det her? Men jeg tror egentlig bare, at jeg får stoppet denne video her. Tusind tak, fordi I så med. Jens. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, videoen gav jer godt grin. Husk endelig at tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Nu tror jeg, jeg vil spille noget Magnus Martinus. Nej, for fanden. Magnus og Myggen. Jeg skal fandme ikke spille den af på 2 små drenge. Hvad fanden?